Siumut fik 326 flere stemmer sammenlignet med Inuit Ataqatigiit og er nu blevet stemplet som det største parti. Det er jo spændende, og vi ved jo, at forhandlingerne om naalakkersuisut starter på mandag. Inden det skal vi have en lille partilederrunde her. Partilederne, velkommen til. Kim Kielsen, Siumut har jo lidt mere end 1% mere sammenlignet med næststørste parti. I har altså fastholdt deres størrelse. Hvordan havde du det i morges, da du vågnede? Selvfølgelig havde jeg en god morgen, vågnede godt. Vi har jo kæmpet i lang tid, men valget er vel overstået, og nu venter vi bare på vores næste skridt. Forhandlinger, og jeg har talt med de forskellige partiledere, og vi er blevet enige om, at vi holder søndagen, første adventsdag, hellig af hensyn til os selv, til vores familie og til vores børn. Så mandag starter vi på det reelle arbejde. Så du er tilfreds med valgkampen som sådan? Ja, selvfølgelig har vi været op og troppet indimellem, men alt under et, så mener jeg, at det er gået. I er jo gået tilbage med cirka 9%. Det er klart, at dette resultat også har nogle konsekvenser. Og nogen har forudsagt, at vi måske kommer helt ned på 6-7 mandater, men det er jo ikke sket. Fordi det blev jo sagt, at vi ville gå voldsomt tilbage som parti. Oven i købet har man talt om, at vi ville kunne halvere vores mandattal i Inatsisartut. Men vi sidder her tilbage som det største parti. Tassami uannorpia misingisa eqqumiilaarpoq ullumikkut nuannaarpunga qinneqqusarnitsinni unneqqarissumik piviusorsiortumik aammalu ataatsimu isingalungu ajungittoruissuarmi qinneqqusaaраtta taavalu soorunami aamma nuannaarutingaara suli qinikkanik aqqanilinik inatsartunilaasortaatitaqassangatta taavalu soorunami aamma nuannaarutingaara er også glad for, at jeg har fået de allerstørste personlige stemmetal, så derfor er det en lidt underlig dag i dag. Der er masser af mennesker, der lykønsker mig, selvom vores parti Inuit Ataqatigiit ikke blev det største. Men jeg mener, vi står stærkt. Og vi har lige antal mandater, som Siumut har. Og det er klart, at det vil vi udnytte, det at vi har den stærke position. Altså, du siger jo, at I har haft en god valgkamp, men det har jo betydet en lille tilbagegang. Hvad er det, der har været grunden til det? Jamen, jeg har jo kunne godt se, at vi måske kunne have været mere præcise i nogle udmeldinger, vi har haft under valgkampen, men vi har holdt fast i det, som vi har prioriteret, og vi har holdt fast i det, vi synes var vigtigt, nemlig at man skal være realistisk, og at man skal være troværdig. Men desværre ved vi jo, hvad det er, der er grunden til, at vi står med et nyt Inatsisartut i dag. Og hvis vi ser på den økonomiske situation, så har vi jo selvfølgelig har vi været nødt til at komme med nogle stærke udtalelser og kritiske røster i forhold til den økonomiske situation. Men vi har altså også sagt, hvor vigtigt det er, at vi får et bredt og et godt landstyre med en ny naalakkersuisut. Og hvis vi skal være med i naalakkersuisut-arbejdet, jamen så bliver man altså nødt til at indrømme, at Grønland står i en yderst vanskelig økonomisk situation. Hvad er det for nogle områder, I har været upræcise med?
Jamen, det har selvfølgelig blandt andet været snakken om reformer. Det kan være svært at udpensle det 100%, og det kan også være vanskeligt at snakke reformer og samtidig række hånden ud til andre partier. Det kan være besværligt at forklare det over for vælgerne i forhold til, hvordan vi vil gribe arbejdet fat. Men vi har holdt fast i, at vi ikke vil komme med en masse løfter og love dette og hent. Det vi har gjort, det er, at vi har taget udgangspunkt i den økonomiske, realistiske situation, og der har ikke været plads til løfter af nogen slags. Så derfor synes jeg alligevel, jeg er glad for, at vi har holdt og ført en rigtig troværdig og god valgkamp. Det tredje største parti, Demokraterne, I havde 2 mandater, nu er I blevet 4 mandater. Et fordoblet mandatantal. Du må have sovet godt og vågnet fint her til morgen. Ja, jeg har sovet godt, men jeg er stadig lidt træt. Vi har brugt mange kræfter undervejs. Naturligvis står jeg her som en stolt partiformand, at man ude i befolkningen har taget vel imod vores budskaber og politiske budskaber. Hvordan vil I bruge den situation, I er i nu? Naturligvis skal vi først snakke med de andre partier. Og vores grundlag er selvfølgelig de valgtemaer, vi har været frem omkring, ikke mindst økonomien. Og jeg mener også høre under valgkampen, at alle partier har den der samarbejdsånd omkring dette store problem, vi sidder midt i. Så vi glæder os til forhandlingerne. Jeg skal lige sige til seerne og lytterne, at Hans Enoksen på grund af kommunikationsvanskeligheder desværre ikke har været i stand til at være med i aften. Hvordan betragter I det slut? Er det en sejr eller et nederlag? Vi mener, at valgkampen er foregået rigtig godt, også for vores vedkommende. Så vi ved jo også, hvordan oppositionen har brugt vores situation, vores stilling i det forrige landstyre som et våben imod os undervejs. Så jeres mål har været de 2 mandater, I fik. Er det? Vi har jo lige haft et landsmøde i partiet, og vi har jo været realistiske omkring omkring den situation, hvor vi står i og det er vores grundlag for vores videre arbejde. Partiet Inuit, I er ikke kommet ind. Jeg har ikke flere mandater i Landstinget. Ja, vi har jo i den sidste valgperiode har vi løftet de spørgsmål op omkring, hvad ligger egentlig bag de problemer, som vi slås med her i det grønlandske. Og det er ligesom, at det ikke har været, og vi har lagt mange forslag frem. Det er ligesom, at de bliver tilbageholdt af embedsværk. Og vi har også peget på, at Landstingets forretningsorden ikke passer til vort samfund. Så vi sætter jo streg under, at det er vigtigt, at vi må arbejde politisk i Grønland på grundlag af det samfund, vi lever i. Og det er ligesom, at det ikke er rigtig blevet hørt nogen steder. Vi ved,
at I jeres undervejs har kigget på den kritik, eller har udtrykt kritik over for embedsværket, og over for hele systemet heroppe. Vi ved jo godt, at de fleste uddannede her i landet ved jo godt, hvor indflydelsen og magten ligger. Og det er klart, at det er veluddannede mennesker til her. Vi ved jo, at det er kapable og kompetente mennesker, der arbejder bag lovgivningsapparatet. Måske kan det, som vi gør i dag, være lidt svært at forstå for menigmanden, hvad der foregår bag kulisserne. Vi vil meget gerne, som vi har sagt tidligere, vi kan ikke køre 2 forskellige ruter i den politiske udvikling. Ikke fordi vi vil skille parterne ad, den ene nation eller den anden nation. Vi er jo alle sammen partier, som gerne vil opnå den størst mulige indflydelse. Men lad mig benytte lejligheden til at sige, at under denne valgkamp og dette valg, at dem, der er blevet valgt ind til at lede samfundet, har et kæmpe ansvar på sig nu. Hvis vi skal komme frem i vores udvikling, hvis Grønland skal udvikle sig på en rigtig måde, det er et kæmpe ansvar, I har fået. Og det er et kæmpe arbejde, der ligger foran os. Okay, vi må jo se i øjnene, at vi har tabt valget. Måske, eller vi vil arbejde for, at vi stadigvæk får større og større, mere og mere skulle have sagt her i samfundet. Men altså, der er mange emner omkring handel, for eksempel, omkring monopoler, som ikke rigtig bliver debatteret til bunds. Vi ved jo godt, hvad der foregår i Danmark omkring Arktisk. Og Danmark har jo en kæmpe interesse i at arbejde for at det arktiske område, de vil gerne have et ord skudt. Nico Olsen, du har snakket om, at vi må den dobbelte administration til livs, det med, at vi kører på grønlandsk og dansk. Hvordan og hvorledes tror du, det har påvirket stemmetallet? Altså, jeg har selvfølgelig bemærket de forskellige vælgerundersøgelser, som HS Analyse er kommet med, og der er det blandt andet blevet anbefalet, at der mener vi for eksempel, at det vil være vigtigt, at man laver nogle rent grønlandsksprogede meningsundersøgelser, som måske rækker lidt længere frem end blot fra dag til dag. Kim Kielsen, du skal jo starte forhandlingerne på mandag med de andre partier. Men inden det, så vil jeg gerne høre, hvem der skal være formand for Naalakkersuisut. Jamen det kommer an på, hvad det er for nogle resultater, vi kan opnå. Nu skal vi jo altså starte forhandlingerne her. Og det er klart, at hvis ikke vi får noget, der kan blive et regeringsgrundlag, jamen så er det jo andre partier, der skal tage over i forhold til forhandlingerne. Altså, vil du satse på at overtage formandsposten i Naalakkersuisut? Jamen, hvis vi sidder med førertrøjen, jamen så er det klart, at så må det være sådan, at det er Siumut, der sætter sig på formandsposten for Naalakkersuisut. Altså, vi vil gerne have en rolig og stille og rolig forhandlingsdage her med de forskellige partier, og det har vi meldt ud også over for partierne. Inuit Ataqatigiit bliver jo de første, I skal forhandle med. Det der med, at man har snakket om et bredt forhandlingsgrundlag, er det det, I holder fast i? Jamen, det er det jo.
fordi vi vil gerne have så brede koalitioner som overhovedet muligt. Selvfølgelig ved vi ikke, om det kan realiseres. Og det er derfor, vi har sagt, at vi også åbner over for alle partierne. Eksperterne siger jo blandt andet, at Hans Enoksen måske er med i Naalakkersuisut-koalition. Og spørgsmålet er, hvordan du i forhold til Inuit Ataqatigiit vil satse, hvilken side du vil satse på. Jeg må gentage, at vi tager partierne en efter en på mandag, og vi vil gerne have et godt forhandlingsklima, når vi starter op. Og det er det, vi har sagt under valgkampen, og det agter vi også at realisere. Sara Olsvig, hvordan er din position i forhold til at indlede forhandlingerne? Jamen, det vigtigste for Grønland er, hvad der kan samle befolkningen, og hvad der kan give tryghed i samfundet i forhold til et politisk føre og ledelse. Og jeg mener, at det er utrolig vigtigt, at vi får et stabiliseret den politiske stemning, så vi ved, hvad vi har at holde os til, i stedet for at komme ud på sideveje. Jeg må altså pointere, at vi er i Inuit Ataqatigiit meget klar til at tage et medansvar. Selvfølgelig vil vi stille krav til en Naalakkersuisut-koalition, men vi er helt klar på at tage et medansvar. Og det har vi også sagt under valgkampen. Den økonomiske situation og det, at vi kan få et bedre Grønland, det, at vi kan få mere lighed i forhold til vilkår. Jamen, hvis vi skal opnå det, så kan vi ikke undgå de forskellige reformer, som vi også har snakket om. Og det er vi fuldstændig klar til at tage fat på, det arbejde, hvis vi kommer med i betragtning. Hvad vil være jeres største krav i forhold til Naalakkersuisut-koalition? Jamen, den største krav, vi kan sige, er, at man kan føre en ansvarlig ledelse af landet. Lige så vel som at vi må gøre noget ved den frustrerende, vanskelige økonomiske situation, vi har. Vi må stoppe misbrug af offentlige midler, vi må stoppe misbrug af magten, og det er det, der er utrolig centralt i forhold til at skulle indlede eventuelle forhandlinger i forhold til en Naalakkersuisut-koalition. Men jeg glæder mig til disse forhandlinger, og jeg glæder mig til især at se frem til, om Siumut virkelig kan overholde det, de har sagt, nemlig at de er med på at skabe et nyt samarbejdsgrundlag for samfundet. Sara Olsvig, i forhold til, om der skal være en folkeafstemning vedrørende uran, det lyder til, at det ikke længere er det vigtigste. Altså, Inuit Ataqatigiit siger nej til uran. Det, vi kan mødes omkring, det er, i forhold til andre partier, det er, lad os høre, hvad vælgerne siger. Så selvfølgelig må vi tage udgangspunkt i, at folket skal høres via en folkeafstemning. Kim Kielsen, er det realistisk at tage udgangspunkt i de ting, der lige er blevet nævnt fra Sara Olsvigs side? Kim Kielsen, vil vi selvfølgelig forhandle på baggrund af realiteternes verden. Vi har jo kun 1% flertal. Der er ikke ret stor forskel på vores partier. 300 stemmer, lige lidt over. Så derfor er det et kæmpe ansvar, vi begge partier har påtaget sig. Og det er det, vi skal tage udgangspunkt i. Vi må også tage hensyn til de 321 mennesker, som ligger som forskellen mellem vores partiers stemmetal. Vi har et lille indslag omkring, hvem der eventuelt kan komme på tale som medlemmer af Naalakkersuisut. Og der tænker vi på Siumut, Partsiinadaraq og Atassut. Hvis I slår jer sammen, så har I kun et mandats flertal. Og vi ved jo, hvor svært det er svært, og hvilke udfordringer og problemer man har stødt i det sidste halvanden års tid. Vi ved jo, at det er noget, Kim Kielsen, vi ved, at det er noget, vi har oplevet, ikke bare den ene gang, men altså
må jeg have lov at sige, lad os nu afvente forhandlingerne, og derfor har jeg svært ved at udtale mig om og svare klar på det. Så vi glæder os til de forhandlinger, der skal starte på mandag. Jeg har jo sagt fra Atasut, at de har været glade for samarbejde med Siumut i jeres koalition. Ja, vi har sagt at det, og vi har været glade for det samarbejde, vi har haft. Og vi er også stadig i den situation, at vi siger, at vi er åbne over for de muligheder, der åbner sig nu. Omkring også kommuneinddelingen, omkring Qasiut Kommune, som også er et dagsordenspunkt på den politiske agenda. Så det er også et af de spørgsmål, vi bliver nødt til at tage op. Under forhandlingerne, det vil sige, at vi lægger mest vægt på som prioritet, at man taler om kommuneinddeling, kommunefordeling. Det er Qasiut Kommune er en kæmpe kommune, så derfor er det helt sikkert noget af det, vi tager op. Jeg ved også, at de andre partier er interesserede i det spørgsmål. Vi ved jo, at der vil være en evaluering af kommunernes inddeling på et tidspunkt. Vi kan ikke bare vente på det. Jeg mener ikke, vi kan vente længere, for vi kan se problemerne, som de er i dag, og det er det, vi er parat til at tage op under forhandlinger. Siumut, hvad mener Siumut omkring det spørgsmål omkring Qasiut Kommune? Det er jo ikke kun Qasiut Kommune. Vi ved jo også, at en stor byrde er lagt, ikke alene på Qasiut Kommune, men også kommune Rafsammersov. Så derfor må vi sådan afveje meget nøje, hvorledes vi kan komme ud af de problemer, der måtte være undervejs. Og det er også blandt andet det, at vi i den kommende uge vil tage på forhandlingsbordet. Vi snakker videre om det, og derfra tager vi de næste skridt. Hvis vi fortsætter lidt i forhold til, hvordan man skaber et flertals naalakkersuisut. Altså i forhold til, kan I samarbejde med blandt andet demokraterne? Altså Kim Kielsen, jamen jeg har jo sagt tidligere, vi er åbne over for alle partierne, og vi mener, at vi kan samarbejde med hvem det nu skal være. Jeg mener, at alle muligheder står åbne. Lad os nu lige se, hvad næste uge vil fremvise. Og Inuit Ataqatigiit bliver de første, vi hiver ind til en samtale. Så bliver det så derefter Partii Naleraq og demokraterne, og så Atasut. Kan demokraterne være med til Siumut og Partii Naleraq? Andreas Uldum, du prøver at få os til at sige nogle ting. Lad mig nu lige sige, lad os slå koldt vand i blodet. Jeg kan ikke give dig noget svar. Vi har jo ikke startet nogen forhandlinger endnu. Jeg har ikke et tredje øje, som kan forudse, hvordan og hvorledes realiteterne vil blive, men jeg glæder mig rigtig meget til, at de forhandlinger skal indledes, og jeg regner bestemt med, at alle partier er indstillet på, at vi skal have en god og en solid aftale, der skal føre landet videre. Og derfor vil vi selvfølgelig alle sammen gerne være med til at løfte det op til, at det bliver et brugbart styre. Det glæder vi os rigtig meget til. Men selvfølgelig må vi afvente og se, hvem det er,
der kommer til at samarbejde. Vi har ikke udelukket nogen. Altså, I har jo haft et stort fremskridt. Er det noget, I kan bruges i forhold til at få indflydelse i Naalakkersuisut eventuelt? Jamen, selvfølgelig kan man sige, at man kan bruge det for at skabe noget mere indflydelse, men på den anden side, så har vi ikke satset på, om vi skal være opposition, eller om vi skal være del af Naalakkersuisut-koalitionen. Det, der er vigtigt for os, det er, at vi får landet på rette fod igen. Kim Kielsen? Jamen, vi prøver at have en god tone imellem os. Vi prøver at have frugtbare miljøer til at føre disse forhandlinger. Så selvfølgelig kan man overhovedet på nuværende tidspunkt sige, hvem er det, der skal sidde på hvilke Naalakkersuisut-poster, og hvordan skal de fordeles. Lad os nu starte forhandlingerne op. Vi har jo hørt, hvad de forskellige partier har meldt ud under valgkampen i forhold til, hvilke muligheder de selv peger på. Og selvfølgelig er det nogle ting, man har skrevet sig bag øret i forhold til, hvor man eventuelt har noget mødes om med andre partier. Sådan har vi jo det jo alle sammen. Vi leder efter gode muligheder, men lad os nu afvente næste uge. Jamen, når du alligevel har sagt det, har du så et stort ønske et eller andet sted? Du siger, at I skal forhandle først, men hvad er jeres varmeste ønske, så at sige? Jamen, det bedste, vi kan opnå for samfundet, det, der kan være med til, at vi kan tage et skridt fremad, det er det, der er det vigtigste for os. Selvfølgelig har vi en masse arbejde i forhold til uddannelsesniveauet. Vi har meget i forhold til at bekæmpe arbejdsløsheden, og vi har boligmangel. Der er rigtig mange vigtige ting, vi skal forholde os til og også drøfte, og også inden for fiskeriet. Så derfor så mener jeg, at der skal nogle gode og brede forhandlinger til med de enkelte partier. Så det må være de ting, vi må tage i den rækkefølge, de kommer. Nico Olsen, Parti Inuit. Hvornår? Vi ved jo ikke, hvornår der bliver næste valgkamp, måske om 4 år. Men regner I med at være på banen igen? Ja. Som du siger, så har vi selvfølgelig et håb om, at vi kan fortsætte arbejdet. Det, at vi ikke kommer ind i Inatsisartut, så er det ikke ensbetydende med, at vi stopper her. Jeg må også understrege, at mens under vores partileder har jeg givet tydeligt udtryk for, og vi mener virkelig, at der er brug for et bredt samarbejde. Vi er på vej ind i en ny æra i Grønlands politiske historie. Og vi gør det jo alle sammen. Vi står her, vi har stået under valgkamp for at understøtte befolkningens behov. Og lad mig dog også bruge lejligheden her i aften til at sige tak til Randi Broberg for hendes store arbejde. Også for de omkostninger, der har for hende over for hendes familie. Så også hvad vi lægger væk på. Netop, at vi alle partier, tværs over hele spektret, lytter til hinanden. Når vi tager beslutninger. Plus, jeg gerne vil sige, vi ved jo, at den økonomiske situation her i landet er virkelig presset. Derfor står vi alle sammen her med et kæmpe ansvar. Hver og en af partierne, hver en af os i Inatsisartut og forskellige virksomheder. Det der med at samle befolkningen, og uanset partifarve, vi må samle os for at komme ud af den moral, som vi er i rent økonomisk. Og vi stoler på, når Siumut under valgkampen, når Siumut har sagt, at vi er klar til samarbejde. Samarbejderne jo. Vi håber virkelig, at man mener det. Ja. Kim Kielsen, hvad synes du? Ja.
det er jo det, netop, at jeg kan ikke sige meget andet. Det er jo de dagsordenspunkter, vi skal forhandle udefra. Og IA kan komme frem med de ønsker, de har. Men alle partier har et ord at skulle have sagt til en ansvarsfuld forhandlingsrunde. Det kan være IA, de forskellige partier, demokraterne. Og lad mig også lige tilføje omkring partiet Inuit, at I har været med i den tid, jeg sidder i Inatsisartut, til at løfte den grønlandske hånd. Det er vi meget faktisk rigtig glade for. Partiet Inuit har vi lige været med til at ryste grundvolden under den manglende debat om vores kulturelle enart. Lad os nu se, hvad der sker i næste uge. Og hermed siger vi tak til partilederne. Vi vil selvfølgelig følge sæt fra KNR's side i de forhandlinger, der starter på mandag. Om ganske få minutter, så starter vi også på en dansksproget debat eller partilederrunde. Og tak.